Jeg vil her kort vise, hvordan jeg kan tegne en omdrejningslemme for en funktion. Opgaven her har allerede en funktion, der hedder en halv x plus 3, og x skal være større end 0 og mindre end 10. Jeg gør det, at jeg starter med at definere min funktion, ligesom vi plejer. Her er det vigtigt ikke at sætte begrænsning på, altså at den skal ligge mellem 0 og 10. Det gør vi, når vi tegner en enårig graf og lige om lidt. Så nu har vi gennem vores funktion, så vil jeg gerne indsætte, jeg deler siden her og indsætter en graf herover til højre. Som udgangspunkt plejer jeg altid, hvis jeg har en graf, at vise et gitter. Det behøver jeg så ikke lige her, men nu så vi, at man kunne det. Der vil det være at lave det til 3D, fordi det her det er 2D. Det er en plan, som vi lige om lidt skal gøre til en 3D. Så jeg går over i mit vis og vælger 3D-graf. Hvis så kommer sådan en lille boks frem, som er rummelig med 3D-tegning. Det vi skal nu, det er, at vi skal have vores funktion herover i. Og der skal vi vælge at redigere vores graf, altså samme adgang, som da vi havde 2D. Og her vælger vi en parameterfremstilling. Og nu er det lidt vigtigt at have styr på, hvordan vi gik fra stedvektorer til punkter i planen. Eller her, punkter i rummet. Det vi skal skrive, det er, at vi skal skrive u. Det er størrelsen for vores, skal vi kalde det, vores x-værdi. En størrelse, der ligger inde i programmet, som kan løbe mellem nogle værdier, dem indstiller vi lige med. Man skal starte med at taste u som x-koordinat. Så giver det jo lidt sig selv, at hvis i går så en x-koordinaten, den hedder u, jamen så skal vores funktion pludselig hedde f af u. Her skal vi så gange med cosinus til t. Det kan vi komme ind på et andet tidspunkt. Lige nu der gør man det bare. Og ned i z, så går man også f af u. Her gange med sinus til en størrelse, der hedder t lige med. Og så trykker vi bare enter. Så kan vi se, så kommer der allerede en volumen frem. Der er så nogle indstillinger, vi lige skal have gjort os. Så hvis jeg lige går derop igen til min funktion, så herover de her prikker, der kan vi redigere parametre. Så hvis jeg redigerer vores parametre, der kan vi se her, det var vores t-værdi, det var den, der stod herover. Og så har vi vores u-værdi. Og u-værdien svarer her til vores definitionsmængde. Så u-værdien skal indstilles til at gå fra 0 til 10. T, det er taget som den omdrejning, vi laver rundt om i enhedscirklen. Og når vi regner i radianer, så er der 2π hele vejen rundt, så den står rigtigt til at starte med. Altså den løber fra 0, og så løber den hele vejen rundt i cirklen. Og så er det 2π. Så nu står vores parameter korrekt. Og nu kan vi se, at vi lige skal indstille boksen herovre, for den udvider det hele. Så vi går over og højreklikker på boksen og vælger område zoom. Og inde i områdeindstillingen, der kan vi indstille x-værdierne for eksempel til at starte med. Og nu kunne vi se, at de skulle gå fra 0 til 10, så lad os bare sige minus 1 til 11. Y-værdierne, jamen hvis jeg sætter 11 ind som den største, så får jeg 6,5 plus 3 giver 9,5, så lad os bare sige, den går op til 10, og det, hvis vi siger, hvad får vi så i minus, så får vi cirka det samme, når vi drejer den rundt. Så vi siger minus, jeg tror jeg siger 10 til 10. Z-aksen kan vi også bare skrive, minus 10 til 10, og så tryk enter. Så kan vi se, så ligger vores volumen herinde. Hvis jeg gerne gør det lidt pænere, så kan jeg pege på mit omdrejningslemme, undskyld ikke volumen. Højreklik på det og vælge attributter. Den øverste hop, der trykker jeg pil til siden en gang, eller trykker på piltasten, så forsvinder alle gitterlinjerne. I den næste, der skriver jeg 99 uden at trykke på noget. Jeg taster bare 99 og enter. Det samme gør jeg i den næste. Den sidste, det er gennemsigtigheden. Hvis vi stiller den til 1, så bliver det slet ikke gennemsigtigt. Hvis vi stiller den til 99, så er den helt gennemsigtigt og forsvinder. Det vil være en lille smule dumt. Så vi stiller den bare til et eller andet i midten, hvad vil du synes? Jeg tager 50. Hvis vi gerne vil have med boksen, hvis jeg har lyst til det, så kan vi højreklikke på det og sige vis og skjul felt. Så har vi vores omdrejningslemme, som bare at vi tog vores og drejer vores funktion rundt om x-aksen 360 grader. God fornøjelse med det.